Okay, hvor gode molekylerne er til at trænge ind gennem eller fedtmembranen her for blodet til centralnervesystemet og påvirke nervecellerne, handler om polaritet. Og man kan se, her har vi kodein, morfin, heroin og 6-methoxydin-morfin. Og man kan se, at kodein har forholdsvis net ved at trænge igennem den her fedtmembran, og det skyldes, at denne gruppe herop er upolær, og derfor er selve molekylet meget upolært og har nemt ved ligesom at trænge igennem fedtmembranen. Når molekylet så kommer ind til nervecellen, påvirker det, har det rigtig, rigtig svært ved at påvirke. Og det har man fundet ud af skyldes, at den her benzinring, som man kan se på morfin, der sidder her, har den her OH-gruppe siddende på. Når man kigger på benzin, har den forholdsvis svært ved at komme igennem den her fedtmembran, men når den så trænger ind til nervecellen, har den meget lettere ved at påvirke, fordi at OH-gruppen op på benzinringen, den er polær, og på den måde kan påvirke nervecellen. Hvis man for eksempel ser på heroin, som har meget nemt ved at trænge igennem, cellemembranen, og så kan den så blive omdannet, når den så kommer ind i centralnervesystemet til morfin, og så trænge ind i nervecellen. Og det grunden til, at heroin har nemt ved at trænge igennem, det er, at der ikke er nogen polære molekyler, som de polære molekyler er markeret med den lyserøde her, og det kan derfor nemt trænge igennem fedtmembranen. Når man kigger på 6-methoxydin-morfin, kan man også se, at den kun har én polær hydroxygruppe, som er den de lille, altså de lyserøde, man kan se her, som man også kan se op på de andre molekyler. Og derfor har den også forholdsvis nemt ved at trænge igennem membranen, fedtmembranen, men da den har den her hydroxygruppe, som sidder på benzinringen, så kan den også nemt påvirke nervecellen. Og vi får at vide i vores tekst, at man ligesom ikke bruger den der 6-methoxydin, fordi den giver nogle ubehagelige bivirkninger.